til de gaver, jeg får. Fra her trådger til Sigurd. Noget kræg. Jamen, tak. Jamen, jeg glæder mig til de andre julegaver, så. Okay, jeg glæder mig til min næste julegave. Tus. What the dog doing? Ja, den er bare lidt svær at åbne. En ske. Ja, nemlig. Ja, det gør jeg nemlig også. Har du smagt dildo før? Ja. When the imposter is sus. Bum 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 bum. Dun dun dun. Dun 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 dun. What the dog doing?